Nu skal du se. Her har vi 10 appelsiner. Og et buskort. Okay. Jo, og det er mig. Ja, men her har vi altså 10 appelsiner, ikke? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og et buskort. Jamen, det er lige meget. Nej, ikke hvis man skal med bussen. Nej. Og hvis vi nu tager 3 appelsiner og giver til Beate. Det gør jeg ikke, for hun tog mit håndklæde og puttede det ind under bruserne i gymnastiktimen. Ja, hvis vi nu giver 3 til Beate. Det gør jeg ikke, det bliver helt vådt. Nå, er der så nogen, du godt kan lide? Anders, ham kan jeg godt lide. Okay. Nu skal du se. Du har altså 10 appelsiner, og så giver du Anders 3. I morgen? Ja, eller en anden dag. Så siger vi i morgen. Ja. Altså, Anders får 3 appelsiner. Henne i skolen? Jamen, det er lige meget, hvor han får dem. Altså, hovedsagen er, at du har 10 appelsiner, og du giver Anders de 3. Så tror jeg, det bliver bedst hen i skole, for han og hans mor flyttet til Farum, fordi hans far har fået arbejde. Du har 10 appelsiner. Du giver 3 til Anders. Henne i skolen. Ja, eller i Farum, eller på månen. Hvor mange har du så tilbage? På månen? Jamen, det er lige meget. Se nu på dem. Hvor mange har du tilbage, når du har givet 3 til Anders? Jeg bliver altså også nødt til at give en tilbage, for hvor du hvad, hun gav mig et æble. Ja, men først så giver vi 3 til Anders. Ja. Nej, ved du hvad? Vi tager og giver Anders 2 og Beate 2, for hun gav mig også en banan. Nej. Vi giver 3 til Anders. Han giver garanteret den ene til Niels, for ved du hvad? Det gør han altid. En dag sted tog Anders en pose kirsebær med, og så tog Det er han... lige meget. 3 til Anders. Og 2 til Beate. Nej, Men ellers blev hun sur. det er lige meget. Nej, for så vil hun ikke lege. Jamen, det her er også bare noget, vi leger. Leger? Ja, vi leger. Du har 10 appelsiner, du giver 3 til Anders. Hvor mange har du så tilbage? Skal du så ikke have dem i virkeligheden? Nej. Jamen, det er lige meget. Det, der er vigtigt, er, hvor mange du har tilbage. Når du Hvis har... Anders ikke skal have dem i virkeligheden, så er der også lige meget med Beate. Hvor mange har du tilbage, når du har givet Anders 3? 6. Du har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 har du tilbage. Nej, for den der, den er råden.